Velkommen til Nongkrai. Vi tager lige en tur med turbussen ud og ser Wat Phadrak Sørtempel, som ligger på toppen af et bjerg her i Nongkrai, tæt på Mekongfloden. Som du kan se her, så tager vi lige dronen og flyver en tur ud og ser landskabet omkring her, hvor templet det ligger på toppen helt ud mod kanten her. Men hver gang man kommer på toppen her, så kan man jo ikke lige undgå at se det pæne, pæne udsigtspost, som vi står på lige her og ser det store hjerte, som er i formen lige midt i billedet her. Man siger gerne, det er det største hjerte, der er i hele Thailand. Den er på Mekongfloden her, og det er altid en vinder at komme op og se, hvordan og hvorledes hjertet det ser ud i dag. Er der meget vand, lidt vand i Mekongfloden, eller hvordan ser det ud? I dag kan vi se, der er sandbanker, der ligesom pumper sig selv op nede i Mekongfloden. Man siger jo gerne, alt det sand, der kommer her i Mekongfloden, det kommer fra de kinesiske bjerge. Stille og roligt, der ligger det i vandet, der bliver trykket med ned af vandtrykket. Og så danner det de her banker. Det har man så mellem Thailand og Laos lavet en aftale, hvor man deler alt det her sand. Sand bliver brugt til at pusse i byggeindustrien, i byggebranchen i hele Thailand. Her kan vi se den bjergkæde, som det bjerg, jeg står på, var Wat Phadrak Sørtempel. Det er på, og du kan se her midt i billedet, at templet det kommer ind her. Og dronen, vi lige skal have lidt længere, vi skal lige flyve lidt længere frem, så kan vi se, her er hele tempelområdet, som fylder ganske, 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 ganske lidt på det her store, store bjerg. På det store bjerg inde i templet, der er der masser af skønne, skønne planter og blomster, og det er også det, vi ser på billedet her. Vi tager lige dronen lidt længere, lidt videre i processen om at flyve ud fra midt Mekong. Der er jo faktisk 2 kilometer ud, hvor jeg fløj fra før, og så helt ind til tempelområdet her, som vi ser i billedet her. Et nyt tempel, de har bygget på toppen af bjerget. Nu går jeg ind i det tempel, der står lige over for det nye tempel, så kan du se det nye tempel ud gennem vinduet her. Her står jeg i den gamle salar, og der kan du se med de mange, mange pæne malerier, der er. Vi kommer ud på dronen igen, og så kan vi se, at hele Mulevitten, som vi har filmet herfra, ligger på det her skønne, skønne bjerg, som vi kan se hele bjergryggen her på siden af Wat Phadrak Sørtempel. Og hvis du kigger rigtig godt efter, så kan du se vejen, der faktisk kører ned gennem skoven, som fører os, der kommer op på bjerget, ned på bunden af bjerget. Og der er det jo, vi har den her rigtig dejlige restaurant, som jeg har lavet live video fra, da vi var nede at spise. Men nu her, der er vi stadigvæk på bjergryggen, hvor vi kan se, hvordan hele bjergkunst, hvad hedder det, strukturen, hele bjergstrukturen, den ser ud. Jeg er en lille smule diset her i dag, men man kan godt fornemme, hvordan man vil læse de her par tudunge, altså de her vandrende munke, der har set i de her bjerge og koncentreret sig og lavet bønner. Og så senere hen, der er de så gået ned af bjerget og fortalt landsbyformanden, som er tilhørende den landsby, der ligger nedenfor, at her burde man lave en attraktion, og det er så det, vi andre nu her kan komme ud og opleve. Men det hele starter med nogle munke deroppe, der de her steder i skovene, hvor de kan se og kigge ud over. Og så kommer de og informerer befolkningen nedenfor, at det kunne være en fornuftig ting at lave en turistattraktion og komme op og besøge det her tempel, som man kan se her i billedet. Der er, du har du Skywalk lige midt i billedet. Så flere forskellige ting, spændende ting er der at se i det her tempel. Wat Phadrak Sørtempel i Nongkrai. Her har vi også dronen, der lige kommer fra en anden vinkel af, kommer op. Og så kan vi komme lidt tættere på det her nybyggede tempelbyggeri, som er på toppen af bjerget her. Og det er jo en fantastisk udsigt, man kan se her. Men velkommen til Wat Phadrak Sørtempel, som ligger i det nordlige Nongkrai. Det her Sangkrum, det område af Nongkrai, vi er i her, og det er jo altid en vinder, altid en dejlig sted at komme op og se. Som jeg har været der mange gange, så glæder jeg mig hver gang til at komme op og se. Og også udsigten, som vi kan se her, ud over Mekongfloden og det store hjerte nede bag. Velkommen til. Thank you.
Vi kommer fra det dejlige tempel og de dejlige udsigtsposter ned til Nong Krai, hvor vi har en af de broovergange over med Kongfloden, som forbinder Thailand med Laos. Det her det er i Nong Krai, det er Friendship Bridge, venskabsbroen, som jeg lige fik mulighed for at tage et par enkelt klip hen over broen, så vi kan se, hvad er det egentlig for en brotype, hvad er det for et syn, man kan se, hvis man lige tager dronen op i 50 meters højde og så kigger ud over området. Og det er jo rigtig, rigtig flot. Så en lille udsigtspost fra dronen er her, hvor vi her kigger ind på den thailandske side og ser, at vejen kører faktisk godt ind i landet. Vejen her er en bro, den står på pæle, så man kan ikke bare lige hoppe op og ned på vejen her. Men som du kan se med dronen lidt længere fremme, der er selve toldstationen, selve grænsen til Laos og Thailand. Så på den måde, så kan vi nu her se, hvordan de har lavet en overgang fra Thailand og så over til Laos. Her kan du se selve broen over floden Mekong i Nong Krai her i Thailand. Og det her det er så på den Laos-siden, hvor vi kan se, at der også er et toldsystem længere fremme. Og vi kan se, at der kører lastbiler og kører køretøjer over broen. Og så kan vi se selve grænseovergangen. Så kan du se, der er nogle kæmpe store skilte hernede, man kan leje til reklamer og så videre. Ellers så ser Laos jo meget ud som Thailand. Og ellers så er det bare et rigtig flot syn, som vi kan nyde her fra dronen af. Velkommen til Nong Krai, hvor vi er nede ved Friendship Bridge i Thailand og Laos.